sia conforme il tuo famore. Avanzi! Avanzi! A lui, Clercien! Hvorfor har de anbragt deres forbandede hotel, Paul Pierre? Fordi det er et bjerghotel, herr doktor. 12 hestekræfter bag denne fortræffelige motorhjelm har ikke engang kunnet slæbe os op. Hvis ikke jeg havde haft klassen. Åh. Clara! Ja, det er ikke, at der gør noget. Gør, ja, men men hvad? Nej. De skal sgu ikke kille hende. De skal puste liv i hende. Puste? Ja. Javel. Ah. Jamen, prøv igen. De vil sørge for et ordentligt værelse til mig. Naturligvis. Jeg formoder, at de har reserveret her, doktor. Jeg er ikke doktor. Jeg er fabrikant Julius Müller Berlin. Alt i uld og trikotage. Javel. Til dem har jeg værelse nummer 4. Hotellets bedste. Værsgo til denne vej. Tak. Stå ikke der, fald i staver. Hent resten af bagagen op på nummer 4. Nummer 4? Jamen, det er jo reserveret. Se nu bare, kom i sving. Skal jeg være der? Tak.